Antallet af flygtninge fortsætter mod Europa, men i mindre antal takket være EU-aftalen med Tyrkiet. For Danmarks vedkommende er det tale om et så drastisk fald, at det ser ud som om, at vi sparer mere end 1 milliard kroner. Men det ændrer ikke på, at der fortsat er mennesker, der flygter fra krig, nød og elendighed. Om borgerkrigen i Syrien er det nærmest storproducent af flygtninge, har den internationale samfund ikke kunnet blive enige om at løse. Og så er flygtningssituationen, som den er. At det indlysende af flygtningekrisen må løses i fællesskab, er alle EU-landene enige i. Der, hvor forskelligheden opstår, er, når spørgsmålet, hvordan stilles. Sker en standsning, minimering af flygtningestrømmen ved flygtningeaftalen med Tyrkiet, sker det ved at styrke indsatsen i nærområderne og ved at yde en langt større indsats til EU-landene ved de ydre grænser og ved at gennemføre en straks procedure for asylsager og sikre en bedre fordeling af flygtninge i Europa. Hvad kan der gøres akut? Og hvorledes kan det samarbejde omsættes til konkret handling og ende i et fælles europæisk samarbejde om flygtninge og immigration i Europa? Det er det, debatten de næste 25 minutter skal handle om. Og velkommen, det er til Margrethe Raugen fra SF og Morten Messerschmidt fra Dansk Folkeparti. Mange begge tak. Medlem af Europaparlamentet fra Danmark. Og Morten, vi starter lige med dig. Antallet af flygtninge fortsætter med Europa. Det bliver godt nok mindre og mindre, som følger den aftale, vi talte om lidt før. Men primært er det for over middelalderen, de kommer. Hvad kan vi gøre ved det her akutte problem? Ja, det vi foreslår i vores gruppe og i Dansk Folkeparti, det er, at vi lader os inspirere af det, som Australien gør. Simpelthen for at sikre, at man ikke kun kan få hjælp af Europa ved at sætte livet på spil over Middelhavet, som du siger. Så flytte hele den asylbehandlingsproces til den anden side af Middelhavet. Altså lave nogle overenskomster med nogle af de stabile lande i Nordafrika. Det kunne være Marokko, det kunne være Egypten, Tunesien. Nogle af de lande, hvor der trods alt er myndigheder, man kan tale med, og som jo er meget afhængige af EU på mange andre områder. Og så blive enige om, at det er der, vi hjælper de folk, der for eksempel flygter fra Syrien. Dels for at sikre, at de altså ikke skal sætte livet på spil i faldefærdige både over Middelhavet. Dels for at tage, så at sige, livet af den forretning, som jo er opblomstret med menneskesmuglere og så videre. Men jo også for at sikre, at dem, der kommer og dem, som får hjælpen, jamen det er reelt af dem, der er flygtninge, og ikke folk, der kun flygter af komfortabilitetshensyn, fordi deres livsvilkår på den måde kan blive bedre. Margrethe? Jeg synes, vi skal primært leve op til vores menneskelighed, som vi har stadfæstet og cementeret, om man så må sige, i de internationale konventioner. Vi skal huske, at konventionerne blev til lige efter krigen, og de drejer sig om at grundlæggende om at beskytte mindretal mod flertal. Det var jøderne og lærerne for jøderne, som gjorde, at vi siger, nu skal vi sikre, at der er grundlæggende menneskelige rettigheder for alle. Og det skal vi leve op til, og det kan vi. Det kan vi. Det vi skal gøre, det er, altså masser af de ting, du remste op, kunne jeg næsten sige ja til alt sammen. Det er en meget lille del af verdens flygtninge, der kommer til Europa i øjeblikket, altså i forhold til, hvor mange flygtninge, der faktisk er i verden. Vi skal vise den solidaritet, som så også gør, at de lande, der umiddelbart plages nu, og de plages simpelthen, det er Libanon og Jordan, især Libanon, i høj grad også sådan set Tyrkiet, så de kan se, at vi også tager vores del. Og så skal vi gøre meget groft tre ting. Vi skal tage mange flere kvoteflygtninge. Der aflaster vi lejrene. Det er folk, som har fået en FN-behandling. Det er altså flygtninge. Det er en god måde at aflaste i de der steder der, og det kan vi håndtere på en ordentlig måde. Det skal fordeles i Europa, og det må vi gøre efter faste regler, kvoter, og dem, der ikke vil tage flygtninge, de må så betale for, at de andre gør. Så skal vi også have, for der vil stadigvæk komme mange, uanset hvad vi måtte lave ordning. Der er rigtig mange, der ikke har lyst til at tage til Egypten. Det er altså godt forsikret, det forstår jeg også godt. Du vil heller ikke bryde dig. Ja, det ved jeg ikke med dig. Det kan være, du... Du kan indlede en dialog med dig selv, hvis du skal... Jo, men det var, fordi jeg var lige ved at sige noget, som man ikke må sidde og sige, fordi hvis man skal opføre... Nej, der kan holde dig tilbage. Du skal bare tage fri. Og hvis du bare vidste, hvad jeg havde, var lige ved at sige, så... Jeg har en fornemmelse. Det var altid noget. Men nej, at vi så, der vil stadigvæk komme mange asylsøgere, og der vil komme fra de der krigsramte lande i stor stil, de vil komme, og sandsynligvis vil vi se det stige voldsomt igen, også til Danmark. Og så vil der komme en hel del, som ikke har ret til asyl, altså migranter. Og det skal vi blive meget, meget bedre til at håndtere det sådan, så at dem, der ikke får asyl, skal kunne komme hjem igen. Der bliver vi ramt af et rigtig grimt problem i Europa. Og det er, at rigtig mange af de mennesker får sort arbejde her. De forsvinder
de får sort arbejde. Der er en generel accept i Europa, også i Danmark, af, at det er okay med sort arbejde. Og det vil sige, at vi får en kriminalitet, hvor folk bliver handlet menneskeligt næsten frygteligt, men som er her. Og det synes jeg er noget, det vi skal tage meget fat på fra Europa, at vi får det der håndteret, sådan så at vi får bekæmpet det, at de kan komme hjem. Og så skal vi hjælpe de lande, som de flygter fra. Altså ikke flygter, migrerer fra. Og det er jo et andet program, hvor vi sørger for, at de får vilkår, så de kan blive i Afrika. Det er først og fremmest fra Afrika, de kommer. Disse mennesker, der er nogle af Afrika-flygtninge, der er reelt flygtninge, og så er der altså en del af dem, der er migranter. Det er et meget komplekst program, hvor Europa skal tage sig sammen til nu og sørge for, at vi håndterer alle sider af den her sag, og ikke bilder os ind, at vi bare kan tage bind for øjnene og kigge væk, og så får det til at se ud som om, at det her er i orden. Den del, vi kan bruge af det australske, de tager jo mange kvoteflygtninge. Men den der forestilling om, at vi kan købe os til et eller andet land, som de har gjort det med Nauru, det håber jeg, og det, at du er klar over, at det går selvfølgelig ikke. Det kan vi ikke, og der er slet ikke i det omfang, som gør, at vi ikke kan håndtere det. Og så skal vi derudover skaffe legale veje ind i Europa, sådan så vi får folk, der kommer på... Altså, der er jo en del arbejdskraft, der er brug for. Det kan vi jo se på det der med det sorte arbejde. Sådan så man får... Der er blue card-ordningen, der kunne studievisa, der er andre modeller, som kan gøre, at vi undergraver, og det er meget vigtigt, og det er vi garanteret enige om, menneskesmuglernes forfærdelige business. Men der er jo sådan set så de her to områder i virkeligheden. Der er dem, som er på vej hertil, eller er flygte herind, og det er dem, du taler meget om, dem, de skal blive i de der asylcentre og lejre udenfor. Mm. Men der er også et problem med dem, der så er kommet til Europa allerede, som er regel til dem, som lever det der sorte liv eller underliv. Hvordan skal man gøre for at sikre, at de enten får et ordentligt liv, eller at de får et ordentligt liv i virkeligheden, uanset hvor det skal være? Ja, altså hvis folk ikke har lovligt ophold, så skal de jo selvfølgelig udvises. Det siger jo sig selv. Altså hvis noget ikke er lovligt, så er det ulovligt, og så skal det jo håndteres. Og jeg synes, der er sådan set enige, der skal jo slås hårdt ned på folk, der udnytter illegal arbejdskraft, og ja, overhovedet spekulerer i den industri. Men jeg kan bare ikke se, hvordan det at fastholde legale veje, asylveje i Europa, hvordan det skulle forhindre de tragiske eksempler, vi gang på gang ser med, hvor folk de omkommer i Middelhavet. Altså det er jo socialisternes model, hvor asylbehandlingen finder sted på nord for Middelhavet, der gør, at folk de så er villige til at sætte liv og formue på spil over Middelhavet. Og det kan jeg slet ikke forstå, at en person som Margrethe Auken kan have siddende på sin humanitære samvittighed, at alle de mennesker, der rent faktisk omkommer i den her proces, ja, det er jo på grund af det system. I stedet for at lytte en lille smule mere fordomsfrit til det, vi siger, at man kan lade sig inspirere af den måde, som andre civiliserede samfund, for eksempel Australien, har gjort det, ved altså at lave overenskomster med de nordafrikanske lande, som stadig er tale med. Det er jo ikke det rene krig og elendighed, det hele, trods alt. At lave en asylbehandling der, som både er respektfuld over for de mennesker, der rent faktisk har behovet for vores hjælp, men som jo også giver dem en langt bedre mulighed for så at få hjælpen, uden at skulle sætte liv og formue på spil, uden at skulle have fat i menneskesmuglere osv. Og jeg synes heller ikke, at det, som vi hører fra socialisterne, på særlig formfuldt vis tager højde for de enormt mange problemer, vi jo oplever i vores del af verden, som følger den her meget voldsomme indvandring. Ikke sandt? Altså, var det for ganske få dage siden holdt man i Ungarn en afstemning, hvor jeg tror, var det godt 80% sagde nej tak til, at EU overhovedet skulle blande sig i, hvor mange migranter de her, de man vil have i Ungarn. Vi ser jo ikke nogen lande rigtigt, hvor befolkningen sådan slår ud med armen og siger, hvor er det vidunderligt, at vi får noget underbetalt arbejdskraft. Hvor er det vidunderligt, at der kommer folk fra fjerne egne uden videre arbejdsmarkedsrelevante forudsætninger osv. Tværtimod destabiliserer det her vores sociale system, vores arbejdsmarked, vores kriminalitetsvæsen osv. Og der må man bare sige, der kan Margrethe Augens humanitære snak jo ikke bruges til ret meget. Jeg tror, der er to ting i det her, og du skal nok få lov at svare på dem begge to. Okay. Det kan vi ikke håndtere alle sammen. Nej, må jeg spørge den første, for du skal nok få lov at svare på begge to. Ungarn skal nok få lov at svare på, men man må tage det først. Fordi det var sådan helt... Ja, det kunne jeg godt mærke. Og du skal nok få lov for det. Nej, der er grænser for mig. Du skal nok få lov at sige, om det er Ungarn. Men jeg tænker mere på det. Er det ikke rigtigt, at man kan lave de der behandling af asylsager på den anden side af Middelhavet, sådan så de mennesker i virkeligheden ikke sætter liv og lemmer og økonomi? Nogle steder kan du. Der er rigtig mange steder, du ikke kan. Og folk, der fx kommer fra Syrien og ind i Libanon, eller hvor de nu kommer hen. Altså, jeg ved fx, at de statsløse palæstinenser, der kommer fra Syrien, de bliver umiddelbart smidt i fængsel og mishandlet i Egypten. De skal i hvert fald ikke nyde noget af at komme dertil. Det håber jeg heller ikke, at nogen her vil synes, de skal.
Jeg vil sige, at nogle af dem vil kunne gøre det, men jeg har ikke nogen fornemmelse af, at for eksempel Egypten er interesseret i synderligt omfang at få for eksempel syriske flygtninge. Det er bestemt ikke den fornemmelse, man får. Og jeg tror ikke, jeg tror dårligt nok, at vi kan bestikke os ud af det, som man har forsøgt med Nauru. Jeg synes jo ikke, man kan kalde det australske system på nogen måde anstændigt menneskeligt, og det mener jeg da heller ikke, at det håber da heller ikke, du tror, at det er, hvis man ser, hvordan de meldinger, vi har fået om, hvor de er blevet jaget til. Igen, ja, i det omfang, det er muligt at lave en asylbehandling, og det er det jo de steder, hvor vi har lejrene, hvor vi så kan tage kvoteflygtninge fra. Det er sådan set lidt det samme. At dem skal fordi vi skal aflaste de steder. De er så styrtende, truende, hvad der sker der. Og så skal vi gøre det, altså vi kan jo ikke. Jeg er helt rigtig glad for, at Morten siger, nu skal vi have gjort noget ved det store der arbejde. Kan du så ikke lige sørge for, at vi igen får ID på arbejdspladserne? Sådan som I startede med i den der, da I støttede Lykke, at man afskaffede den ID på arbejdspladserne, så vi kunne se, hvem der var der. Sådan så vi sikrer, at hotelbranchen i Danmark, restaurationsbranchen, gartneri og alle mulige steder, hvor de er der, rengøringsbranchen, at vi helt anderledes går til. Men det er jo alt sort arbejde. Det er jo ikke kun det sort arbejde, vi skal have fat i. Det er alt sort arbejde. Det vil være fedt. Fordi det er altså en rigtig dårlig ting i vores kultur, at vi frejdigt accepterer, at mennesker bliver misbrugt i den her sammenhæng her. Men lad mig lige sige først, at Europa, okay, vi kan sige, at det er ikke alt sammen, der er nemt. Vi har heller ikke sagt, at alle bare skal kunne komme, det er der ingen, der siger. Men vi har altså nogle menneskelige forpligtelser, og Syrien, Eritrea, det er sådan Afghanistan faktisk også, er i vores, det er vores nærområde. Ja. Og der har vi en menneskelig forpligtelse, og selvfølgelig kan vi finde ud af det. Man skal have et ualmindeligt snævert forhold til sin egen kultur, som for eksempel Ungarn har. De tror ikke, de kan tåle noget som helst andet end lige sig selv, samtidig med, at de var de helt store flygtningeproducenter i 50'erne. Det kan jeg huske fra min barndom, hvor der kom masser af ungarske flygtninge rundt i Europa. Og det, jeg mener godt, at vi kan håndtere det, men vi er nødt til at gøre det sammen. Fordi der er ingen lande, det så vi jo også med Tyskland og Sverige og Østrig faktisk først, at de ville sådan set gerne, Portugal er stadigvæk villige til at gøre meget, og Frankrig er faktisk også, Finland faktisk, sjovt nok også. Men ingen kan klare det her alene, vi er nødt til at have fælles systemer. Og det er jo det, vi også har EU til, at vi faktisk går op imod de dramatiske problemer og udfordringer, som globaliseringen stiller os overfor. Og der kan der altså ikke noget at kravle ind i alkoven og lukke lågen til, og så håbe på, at det derude, det sådan går væk. Det gør det ikke. Men nu nævnte du lige den der afstemning i Ungarn, ja, hvor du siger, at 80% stemte imod. Og det er jo rigtigt derhen, hvor det var 80% eller 90. af dem, der mødte frem, der sagde nej. Men det var under halvdelen, der rent faktisk mødte frem. Hvordan kan sådan en folkeafstemning bruges til noget, når den efter deres egne regler bliver kendt ugyldig? Nå, men det kan da også godt være, at den ikke kan det. Jeg er ikke ekspert i ungarske forfatningsanliggender. Jeg har dog noteret mig, at valgdeltagelsen med den her folkeafstemning skulle være noget højere end både den, der var til kommunalvalget forinden og til Europaparlamentsvalget. Så hvis ikke den her skulle have nogen legitimitet, så må man da gøre gældende, at de ungarske medlemmer af Europaparlamentet har et problem i forhold til deres mandat. Men jeg synes, det er interessant at høre på det forlorne verdensbillede, vi får frembragt her fra socialisternes side. Altså dels, at Afghanistan skulle være vores nærområde, altså. Jeg ved ikke, hvor mange timer det tager at rejse til Kabul, men jeg tror, det tager lidt længere end til, hvad jeg i hvert fald betragter som vores nærområde. Og dertil, at man overhovedet kan sammenligne den indvandring, vi oplever i dag, med det, der skete efter 56 i Ungarn, hvor Ungarn er jo på en helt anden måde, end det for eksempel, man må sige, om folk fra Afghanistan tilhører vores naturlige kulturkreds, altså er for det første kristne, kommer fra Europa, har altid været en del af vores historie. Østrig-Ungarn har været en kæmpe spiller i Europa igennem, jeg ved ikke, et halvt årtusinde. Så at man kan sammenligne og sige, det er fuldstændig det samme med det, vi oplever i dag med folk, der kommer fra den anden side af kloden, vidner jo om, hvor forloren socialisternes tilgang til det her i virkeligheden er. Fordi det dermed fuldstændig ignorerer de vanskeligheder, som helt elementært opstår, når man prøver at integrere folk med meget, meget forskellige forudsætninger, arbejdsmarkedstilknytning, religiøst, kulturelt, normer osv. Og det er jo derfor, at socialisterne ikke er i stand til at løse de her problemer med kriminalitetsbekæmpelse, med radikalisering, med terror, med arbejdsmarkedet osv. Fordi de ikke er villige til overhovedet at indse, at der er forskel på den konflikt, vi står i dag, med det, der skete i 50'erne med Ungarn. Det synes jeg er meget afslørende. Altså, man kan sige, socialisterne. Der er nogle problemer, der skal løses. Der er bestemt også nogle integrationsproblemer. Er det ikke Socialistisk Folkeparti? Der er.
Jo, men jeg kunne også godt sige ekstremnationalisterne, men sådan taler jeg ikke til dig. Jeg hedder ikke ekstrem. Nej, men du er en ekstremnationalist. Nu synes jeg, at vi skal holde. Jeg holder mig stringent semantisk til dit partitilhørsforhold. Så du må du gerne have lov. Må jeg godt have lov til at svare? Jo. Fordi det løber jo bare pludret ud af det derovre. Hvis man nu for eksempel påberåber sig det kristne, så er der en ting, man i hvert fald ikke må. Og det er at sige, at alle dem, der ikke ligner mig, er ikke genstand for min barmhjertighed. Det er ikke kristent. Det er ikke kristent at holde med de rige mod de fattige. Det er ikke kristent at sige, nu tager vi de velbjerg, og så skubber vi de andre ud. Tværtimod er der noget, der er lysende klart i kristendommen. Og også, at vi har vores fælles, altså menneskelige forpligtelse, går til alle mennesker, og ikke kun til vores egen lille snævre stamme. Så ja, vi er en kristen kultur, og derfor har vi lavet blandt andet de konventioner, der også giver os de forpligtelser, selvom det indimellem kan være svært. Det er så dog alligevel en erfaring på, det hvor man gør en klog indsats, hvor man lige tænker sig om, og hvor man er og gør en bedre indsats, end vi har gjort. Og vi har integrationsproblemer, det har man sådan set mange steder. Blandt andet fordi, når der så står økonomisk krise ind, så kommer fordelingsdelen ind og slår hårdt igennem. Og det løser vi ikke ved sådan nogle nationalistiske sig selv nok. Det var som skete for eksempel i Ungarn. Det løser vi ingenting ved. Det løser vi ved at sige, vi må tage dem, der har behov for vores hjælp, som vi har lovet at ville tage, og som vi har lovet altså hinanden, da vi lavede det internationale retssystem, som jeg synes er noget af det mest løfterige, der er sket efter krigen. Og så lever vi op til det. Og det er stadigvæk i underkanten af, hvad der sandsynligvis vil ske. Vi er ikke begyndt at se klimaflygtninge endnu. Det er et helt andet tal, der kan true os, hvis ikke vi for alvor får gjort noget her. Og der er ingen mennesker ved deres fulde fem, og der vil jeg virkelig sige det, som ikke er klar over, at det med både med flygtninge og med migrantstrømme, sandsynligvis ikke, det vil ikke bare ikke gå over, det vil tage til. Og derfor er det helt uansvarligt ikke at sige, hvordan får vi et beredskab, så vi håndterer det, uden at vi sætter vores egen menneskelighed over styr. Fordi man kan, hvis man behandler andre umenneskeligt, så bliver man selv et umenneske. Men nu tager vi det her på EU-plan i virkeligheden, og det er jo EU-landene og parlamentet hernede, der skal finde ud af, hvad er det egentlig, vi kan stille til rådighed for det her. Der har vi jo altså Schengen for eksempel, der er en del af grænsekontrollen. Er det noget der, vi virkelig har et problem med, at det ikke fungerer, som det skal? Brudt sammen. Altså, hvor et af de eneste lande, der jo sådan set honorerer sine Schengen-forpligtelser, det er Ungarn netop ved at bevogte den eksterne grænse effektivt, og så sikre, at der er overgange, som er legale. Men Ungarn er jo sjovt nok det, et af de lande, som får hårdest kritik, og det er jo igen, må man sige, et billede på, hvor skørt Schengen-reglerne i virkeligheden fungerer i dag, hvor man slet ikke har styr på hverken den jo maritime sydlige grænse eller den østlige grænse. Og der er det selvfølgelig katastrofalt, at det er der også stadig flere end der medlemslande, ikke kun partier og borgere, men end der medlemslande, der indser katastrofalt, at man ikke har den nationale grænsekontrol, som jo gør, at man så bare så at sige kan sende problemerne videre. Det er jo det, Italien for eksempel har gjort, at man har været sådan et transitland for illegale migranter og bare sendt det videre til Italien og Tyskland osv. igennem rigtig, rigtig mange år. Og det viser jo altså, at jeg vil sige til dagligdag ja, men jo især, når man er under så meget pres, som vi er i øjeblikket, jamen der er det eneste rigtige grænsekontrol, både eksternt og naturligvis også internt. Og jeg bare lige må sige i forhold til det med det menneskelige, altså jeg har endnu ikke hørt, Margrethe Auken, noget fra dig om, hvad det konkret er for en model, I forestiller jer. Altså indtil videre har jeg kun hørt, at der skal være en opretholdelse af systemet, som gør, at du stadigvæk vil holde hånd under menneskesmuglerne, og stadigvæk vil have på samvittigheden, at folk de dør i Middelhavet. Det er så dit menneskelige, tilgang til det her. Nu er du så kropsfordrejende, så det vil jeg altså have lov til at svare på. Det er sådan noget svineri. Margrethe Auken, at du nok får lov til at svare. Det vil være første gang, du ikke får tiltvunget, at der er en eller anden form for taletid. Ikke? Og så har du flere gange... Og så er jeg lige godt så færdig. Du skal også få tid lige at flere gange nu. Ja, det er godt, du hygger dig. Og så har du flere gange nu nævnt jødernes historie fra og 2. verdenskrig og på de, hvad kan man sige, på den historie, konventionerne er skrevet. Og det er fuldstændig rigtigt. Men der synes jeg måske en lille refleksion over jødernes vilkår i Europa i dag ville være på sin plads. For hvad er det, vi ser for eksempel i Frankrig og i mange andre lande? Ja, det er jo i kraft af den indvandring af muslimer, som du altså gerne ser forøget, ja, så kan jøderne ikke længere gå frit på gaden. Vi ser angreb mod synagoger, vi ser angreb på jødiske supermarkeder osv. Fra de islamiske ekstremister, som altså kommer ind af det, du kalder legale veje, de konventioner, som du helliger så højt i dag. Og det synes jeg bare må kræve en eller anden form for refleksion, når du går så meget op i de historiske forudsætninger for konventionerne. Så får du lov. Ja.
jeg vil godt have lov til at sige, ja, nu har jeg 2-3 gange sagt, ja, hvad det er, vi skal gøre. Og de, der ikke er berettiget til asyl, de skal sendes hjem. Godt. Jeg laver ikke religionssortering. Der synes jeg, at jødehistorien skal lære os noget andet, end at vi glemmer den. Hmm. Og det har vi heldigvis rigtig, rigtig mange jøder, der siger det samme. Det er trods alt trøsterigt i det her. Fordi der så vi noget meget grumt, og det ramte jo så også romager. Og derfor er det jo også en gruppe, der formelt skulle være beskyttet af vores ikke-diskriminationsregler i Europa. Jeg har ikke sagt, at bare alle skal ind, men jeg har tværtimod sagt, at så mange legale veje, vi kan finde, som kan undergrave menneskesmuglernes business. Ikke? Fordi hvis vi siger nej til de legale veje, så kommer de, og det bliver business for menneskesmuglerne. Det er dem, der siger nej, der fodrer. Men vi skal ikke sige ja til andre end dem, der har ret til at komme. Og derfor skal vi have en ordentlig asylbehandling ved grænserne. Danmark har ikke sendt dem, de skulle sende til Grækenland, og har lovet at hjælpe Grækenland med asylbehandling der. Og nu de få, der kom, er trukket tilbage igen. Grækenland kan ikke magte det her. Schengen synes jeg stadigvæk er en rigtig, rigtig god idé, men det forudsætter jo, at den ydre grænse fungerer ikke med militært, men med en Frontex, der kan virke. Og det er jo erkendt, og det er noget af det, vi arbejder på, at få en Frontex, der kan virke. Vi skal bare lige huske, ligesom i Danmark med grænsekontrol, hvor der står alle vores politifolk, som ikke længere vil lave politiarbejde, det siger de så også selv, men står og kigger på, om de kan se en fejlfarve køre over grænsen dernede, i stedet for at lave politiarbejde. Vi har sindssygt meget brug for et Europol, som nu Dansk Folkeparti giver. Den der kriminalitet, den grænseoverskridende kriminalitet, den klarer sig ikke ved grænsekontrol. Den klares ved et ordentligt politisamarbejde, og det er sådan den kyndige viden om det her. Integrationen af dem, der er her, og mange af dem har jo været her meget længe, og der er nogle konflikter, som har meget at gøre også med store, dybe sociale konflikter. Det er en kæmpe udfordring, som jeg anerkender mindst lige så meget som Morten Messerschmidt, for jeg har faktisk nogle forslag til, hvad der skal gøres ved det, i stedet for at folk bare skal have sparket og pisses på. Undskyld. Men at de skal faktisk tages ind i fællesskabet. Og selvfølgelig med gensidig respekt, men også med en kulturkritik, der er gensidig. SF har været førende i det parti, der siger, nu skal vi have fat på den kvindeundertrykkelse, som de facto finder sted i en del af de muslimske samfund. Det skal vi da have gjort noget ved. Og det har vi jo sagt meget, meget tydeligt. Så det er jo ikke, fordi vi ikke siger nu, at det hele bare er yndigt. Der er masser af problemer. Men har man et forslag med burkaforbud, for eksempel? Hvis du nej, er da, selvfølgelig af, ikke. Det er du ikke. Jeg er heller ikke imod kalot. Og jeg er heller ikke imod... Du vil se forskel på en kalot og en burka, ligesom hun ikke kan se forskel på en afghaner. Jamen, vi har ikke en burka. Men jeg sidder lige og tænker på... Og heller ikke masker. Har Morten ikke en pointe i, at det der Schengen-samarbejde ikke har fungeret, ikke har fungeret længe. Har EU ikke for længe siden i virkeligheden skulle gøre en masse ved det her? Jo, og det problemet har ikke så meget været, at folk bare kunne komme over grænsen. Det har man hele tiden erkendt var, det var ikke der, vi havde de store kriminalitetsproblemer. Problemet har været, at dem, der kom til grænserne, altså kom til Italien, kom til Lampedusa, der er en fantastisk film om Lampedusa, som havde premiere i søndags, ja. Havet brænder, som jeg vil anbefale, at man ser. Dem, der kom til Grækenland, fik ikke den hjælp, de skulle have. Og det vil sige, at Italien og i et vist omfang Grækenland sendte dem videre. Ja, de gav vel op, fordi EU ikke var der? Ja, men det er så også derfor, jeg siger, så skal EU sørge for, at der er en ordentlig kontrol og en ordentlig hjælp. Og så lavede vi den fordelingsaftale, som man så løb fra, fordi den blev lavet på et mellemstatsligt niveau, og ikke hvor vi forpligtede hinanden med lovgivning. Og det er jo det, der er en af humlen i det, der går galt her, det er, at statsministerne sidder og mødes hver anden måned og snakker med Merkel, uden at inddrage det europæiske lovgivningssystem med transparens, med parlamentarisk kontrol, med alt det der. Og så lover de noget, som ingen af dem holder. Og det er ødelæggende. Er det virkelig der, hvor regerings- og statsledernes magt i virkeligheden enten mangler, eller de tager ikke det ansvar, de skal? Altså, det er jo svært at lave noget overstatsligt med et land, der ikke er medlem af EU. Og det er jo det, der taler om. Altså, Tyrkiet er jo ikke medlem af EU. Det kan godt være, der er nogen, der ønsker det, men det er de dog ikke. Nej. Og derfor kan man jo ikke lave et overstatsligt model med Tyrkiet. Det var rigtigt. Dertil kommer, at hvis man skal begynde at lave overstatslig regulering på asylpolitikken i EU, ja, så må Danmark i hvert fald være undtaget, fordi jo takket være afstemningen for i sidste år stadigvæk har vores forbehold. Men jeg tror bare, at det, der er den helt store udfordring, det er jo, at den model eller den fordelingspolitik, den fordelingsnøgle, hvad man kalder den, som man i givet fald så på europæisk plan vil komme frem til, jamen det vil ikke vinde opbakning nationalt. Det er jo det, vi så i Ungarn forleden dag. Det er jo det, vi ser i det ene land efter det andet, at man vil ikke påduttes en udlændingepolitik, som man ikke selv har fuldstændig suverænitet over. Og derfor kan det godt være, at socialisterne har ret sådan rent formelt i, at der kan vedtages en fordelingsmekanisme ved parlamentets mellemkomst og efter kvalificeret flertal, og det vil være overstatligt osv.
Men hvad hjælper det, hvis borgerne ikke ønsker det? Fordi borgerne bliver mere og mere utrygge ved konsekvenserne af den indvandring, som socialisterne selvfølgelig elsker. Nemlig arbejdsmarkedsuroligheder, kriminalitetsproblemer, terrorisme og radikalisering i forskellige miljøer. Du har stadig ikke svaret på, hvad vi gør i forhold til at beskytte jøderne. Altså alle de problemer er jo det, som folk ude i virkeligheden oplever. Mm. Og der er det meget fint, at man kan sidde på sin flotte socialistiske hest og sige, at vi har nogle hellige relikvier tilbage fra 1950'erne. Det løser jo bare ikke de problemer, der er ude i virkeligheden, Margrethe Auken. Jeg kan næsten ikke svare på, nu kommer der sådan en strøm beskyldning, og vi elsker kriminalitet, vi vil ikke gøre sådan. Altså. Det sagde jeg ikke. Jeg tror, du engang, man skal høre efter, hvad du selv har sagt. Nå, men Margrethe, svar på det, du vil nu, for det. Nej, men, nej, men der er jo ikke rigtigt. Det er, jo ikke, det er bare en strøm af beskyldninger, ja. Er det jo lidt svært at svare på. Det er rigtigt. Det, så det vil jeg så sige, det kan næsten ikke lade sig gøre. Okay. Og jeg vil lige sige, vi har ikke endnu, Danmark er jo med en helt, vi er med i Dublin, og vi bruger Dublin i øjeblikket. Det vil sige, der hvor vi sender folk tilbage til det første asylland. Det har vi, og gjorde vi også altså sidste år, hvor der kom mange. Vi er med i Dublin. Vi har ikke stemmeret, men vi er med. Og når der kommer en ny Dublin, skal vi jo, går jeg ud fra, så stadigvæk være med også, for ikke at blive ladt alene i den her situation. Aftalen med Tyrkiet er en lidt Dublin-agtig aftale, som hvis Tyrkiet i øvrigt opførte sig ordentligt, ville være en okay aftale, hvor vi siger, første asylland, Tyrkiet, så sender vi den dertil. Og der kan man jo godt lave sådan en aftale, hvor Europa laver den på et ordentligt niveau, og indgår den på et ordentligt niveau med Tyrkiet. Det kan man godt, ligesom jo altså forslag, om vi på anden måde laver hjælper, eller hvad vi nu gør i andre lande. Det kan vi godt, men det forudsætter jo, at vi får et fællesskab, hvor vi ikke bare forpligter hinanden, men hvor vi også sørger for, at det kommer til at gå fair for sig. Og så skal det, og det er jo ikke rigtigt, at alle landene siger nej til det her. Det er rigtigt, at Visegrad-landene gør det. Det er rigtigt. Jeg tror, hvis du kommer ind ordentligt og siger, snakker for eksempel med Østrig, så vil de sige, at de bliver ladt i stikken. Tyskerne er det jo stadigvæk sådan, så det er helt overvejende store flertal er bag Merkels strategi. Det er, altså, så vi passer lige på, Portugal vil gerne tage, jeg nævner Frankrig, de har deres Calais-historie, men det er jo ikke, fordi Frankrig ikke vil tage flygtning, det har de tilbudt. Så påstanden om, at nu kan vi bare sidde og tale på alle mulige fremmedforskrækkede menneskers vegne, nej, sådan er europæerne ikke i det store flertal. Godt. Vi når desværre ikke mere. Det var en god og ophedet debat her med gode kompetenter. Jeg vil gerne sige tak til Margrethe Auken fra SF og Morten Messerschmidt fra Dansk Folkeparti, begge medlemmer af Europaparlamentet hernede, og til seerne. Pas godt på jer selv.